Grundlovens historie. Før grundloven eksisterede, havde Danmark enevælde. Det danske folk begyndte dog igennem 1900-tallet at få deres meninger igennem. Christian den 8. fik derfor sin søn, Frederik den 7. til at love, at han ville få lavet en ny forfatning. Den 5. juni 1849 underskrev Frederik den 7. grundloven. Grundloven indeholdt indtil dens første ændring i 1866 100 paragrafer. De sikrede enevældens afskaffelse, Folketingets og Landstingets indførelse og parlamentet kaldet Rigsdagen. Den udøvende magt var dog ikke regering, men stadigvæk kongen. Han kunne vælge sine egne ministre og afvise en lov, som gik imod hans meninger. Det var først i 1901, at han reelt afgav sin magt. Grundloven er blevet ændret 3 gange i dens levetid. Første gang var i 1866. Det betød, at de største skatteydere var dem med den største indflydelse. Anden gang var i 1915. Det betød, at kvinder og tjenestefolk fik stemmeret. Tredje og sidste gang var i 1953. Det betød, at Landstinget blev afskaffet, der blev indført kvindelig arvefølge, og Grønland blev et amt. Grundloven blev underskrevet den 5. juni 1849 af Frederik den 7. Det var før det blev skrevet som klage af D.G. Monrad, en kommende minister og statsminister, og blev rettet til af blandt andet Orla Lehmann og andre ministre. Grundloven er med til at sikre, at vi har demokrati. Det gør den ved, at den deler magten op i 3. Det kalder man magtens tredeling, og det kommer vi ind på senere. Den giver os også ytringsfrihed, og det betyder, at man kan sige, hvad man vil, bare man står ved det. Den giver os også religionsfrihed. Det sikrer os retten til at dyrke vores egen religion, uanset hvad det er for en. Grundlovens paragraf 3 siger, at den øverste magt skal deles i 3. Den lovgivende, den udøvende og den dømmende magt. Den lovgivende magt. Folketinget har sammen med regeringen den lovgivende magt. Det er Folketinget, der vedtager de love, de synes er vigtige for Danmarks samfund, og regeringens ministre underskriver lovene. Den udøvende magt. Regeringen har den udøvende magt. Det betyder, at det er ministrene, der sørger for, at de love, som Folketinget har lavet, bliver til praksis. Og til sidst har vi den dømmende magt. Domstolen har den dømmende magt. Dommerne i byretten, landsretten og højesteretten afgør, hvordan lovene skal fortolkes, og om folk har overtrådt de love, som der er blevet lavet. Grundloven består af 89 paragrafer, der er inddelt i 11 kapitler. Grundloven indledes med et kapitel, der især handler om, hvordan Danmark skal regeres. Danmark er et indskrænket monarki. Det betyder, at en konge eller dronning skal regere landet, men uden at have den reelle magt.